så flyver de videre. Ja, det er så okay. Men ja, du ved, jeg elsker sådan noget. Flot fugl. Så kom der ild i kanonen. I røg og damp. En rigtig, rigtig flot fugl, den her. Totalt udfarvet andring. Simpelthen så smuk en fugl. Så lige så. Det var en herlig oplevelse.